Okay, så jeg skal vise rundt inde i mit portfolio, og jeg skal vise nogle af mine visualiseringsopgaver, eller det jeg tænker mig at gøre. Jeg tænker mig at starte med at vise den her visualiseringsopgave, vi har lavet omkring landskab og rum. Vi har snakket om det her med landskab og rum omkring. I billeder er der meget det, der hedder forgrund, mellemgrund og baggrund, og overlapning mellem forskellige elementer. Og så har vi fået til opgave, at vi skal lave en collage, hvor der er dybde i billedet, altså hvor vi kan se en forgrund og en baggrund. Og vi skulle lave den ud af forskellige udklip. Og jeg har lavet den her, hvor man her kan se, at jeg har lavet en forgrund hernede med de her mænd og ansigter. Og mellemgrunden, som er de her planter eller træer. Og en baggrund, der er en mørk himmel. Hvor man også tydeligt kan se, at jeg virkelig har bruger overlapning. Altså jeg har overlappet det hele. Jeg har først startet med at lave min baggrund og min mellemgrund, som jeg også har overlappet med hinanden, og til sidst min forgrund, så det bliver bygget op med, at der er dybde, altså at vi kan føle, at man kan gå ind i det her billede. Det næste, jeg tænker mig at snakke om, er noget installationskunst. Og vi fik til opgave alle vores billedkunsthold, at vi skulle lave noget installationskunst. Og så arrangerede vi, at vi alle sammen satte os op på bakken mod gården, hvor at vi så havde paraplyer med og satte os i gården. Og installationskunst er jo det her med, at man sætter sig i et rum og installerer noget, og ligesom laver rummet til kunstværket med nogle ting, man putter ind i. Det næste, jeg snakker om, er det her om farvekontraster. Og farvekontraster bruger man rigtig meget billeder for at skabe noget for øjet. Altså, at man tydeligt ser forskel på farvekontrasterne. Og i det her billede, man kan se her, der er farvekontrasten grøn og lilla. Man kan se, det er meget stærke grønne herude, og den her lilla lysrøde, som er farvekontrasten. I det her billede er det gul, som er menneskerne og stråtagen i baggrunden, altså den her blå lilla farve, som danner skyggerne og himlen, og skyggerne her i baggrund, og en af de her mennesker har faktisk også sådan en mørk blå lilla. I det her lille billede, der er det så sort og hvid, der er farvekontrasten. Altså det er meget grå nuancer, men der er de her klare hvide farver, som her og på døren for eksempel. Og pigen her, der så sidder i en sort kjole og med det helt mørke hår. Det næste visualiseringsopgave, vi har haft, er noget om krop og køn. Og her skulle vi finde nogle billeder, som indikerede tydeligt krop, altså køn, på et billede. Og vi har valgt det her for eksempel. Og der er nogle tydelige kønskoder for kvinder. Altså der er halskæden på halsen, der er kjolen, du ved, smykkerne, parfumerne, og så videre i baggrunden, make-up'en. Man kan se spejlet, som kvinden er på. Og det samme på det her billede. Der er kønskoderne også for det kvindelige. De her kæmpe store kjoler, de render rundt i smykkerne, de har på. Make-up'en, deres mørke øjne og røde læber, og de er meget elegante, og de danser. Hernede på det sidste billede, der har vi så ikke nogen særligt bestemte kønskoder, fordi man kan se, at kvinden på billedet, som står her, har noget meget mandligt tøj på. Altså hun har bukser og en jakkesæt, og en mand i sådan en Napoleons krigshat. Og manden har lidt noget af det samme på. Så her er det ikke så tydeligt at se kønskoderne i billedet. Og det kan gøre beskueren en smule forvirret omkring kønsrollerne. Men også meget spændende måde at gøre det på. Bagefter fik vi så til opgave, at vi skulle lave vores egne billeder, hvor man kunne se nogle forskellige kønskoder. Og vi har her på det første billede nogle ret tydelige kønskoder. Smykkerne, en langhåret pige, noget make-up, hun tager på. Og det er der også på de to billeder hernede.
Der har vi her på det her billede med hænderne, der bliver lagt noget neglelak, der er en hårbørste, nogle cremer og smykker osv. på bord. Som jo er meget tydeligt for kvinder, eller meget normalt for kvinder, det er det, de går med. Og på det andet billede her, hvor der er en, der sidder og tager makeup på og spejler sig. Også et meget tydeligt kønskode for kvinder. Hvor at på det her billede er det en pige, der har taget sort hættetrøje og nogle bukser på. Og har stillet sig sådan med armene lidt oppe, som om at hun fremviser sine muskler med ryggen til. Og det er meget maskulint, og her kan kønskoderne være rigtig meget for, at det skulle have været en mand, som også kan forvirre beskuerne en smule. Den næste opgave, vi fik, var at tegne hinanden i enten naked eller nude. Og naked og nude er to forskellige måder at tegne eller male mennesker på. Og nude er den her måde, hvor at personer bliver fremvist som perfekte væsener, og deres kroppe er flotte og elegante og smukke og ret præcist tegnet. Hvor naked er mere det realistiske, hvor man måske viser eller tegner en tyk kvinde eller mand, eller en, der har bumser, eller en, der har blyster eller hudsygdomme på kroppen, som kan være meget realistisk og ubehageligt at se på. Men det er den her mere naked form. Og så skulle vi tegne hinanden. Og de her billeder er begge to i nude, da der ikke er så mange fejl på menneskekroppen i de to tegninger her. Næste opgave vi så fik var, at vi skulle lave en collage med en skulptur, der ligesom var i baggrunden. Og min skulptur her er en ung dreng, der sidder og fodrer en ørn. Det er måske svært at se, fordi jeg har puttet over. Og jeg har puttet et lille babyansigt over drengens ansigt, og ørnen har fået et mere menneskeligt ansigt eller en maske på, og nogle store hvide og blå fjer. Jeg har tegnet et dødningehoved og et hjerte, og en cirkel, hvor skriften er skrevet med runer. Og den her cirkel, der står et citat i runerne omkring livet og den måde, man kan leve på. Som er sådan en livsguidende cirkel, måske. Og dødningehovedet og hjertet er tegn på livet og døden. Og den her dreng, der går i et med det her natur, som er ørnen. Og jeg tror meget, at min collage har været en smule forvirret. Og så næste emne, vi har haft, var noget omkring arkitektur. Og her har jeg lavet en grundplan af mit hjem, eller den etage, som mit værelse ligger på. Og det her er det, der er mit værelse. Ja. Og så så skulle vi lave et hus selv, og det har jeg valgt at lave i noget, der hedder SketchUp. Og huset her handler rigtig meget om det her med, at man går i et med naturen. Er meget åbent, det er meget lyst, og man kan gå rigtig meget mellem have og køkken, stue, alrum, som er nederst. Og øverst er store vinduer og planter. Altså det her med et naturligt hus, det er lavet af træ. Ja, og at det er åbent og lyst, og man kan udnytte solen. Og her, der har vi snakket om barokken. Og her har vi faktisk taget et billede fra impressionismen, som er sådan et situationsfangende billede. Og her har vi så sat ind nogle forskellige elementer, som man i barokken, eller som tit blev tegnet og malet i barokken. Og barokken gik jo rigtig meget ud på det her med, at man så livet på jorden så meget kortvarigt og ubetydeligt i forhold til livet i himlen og med Gud, som var det, der var vigtigt. Og derfor tegnede man for eksempel, som man kan se heroppe,
man lavede sæbebobler, som vi så har tegnet ind på det impressionistiske billede, som et symbol på det med, at de så nemt kan springe og er så skrøbelige, som et symbol på livet på jorden. Og lidt det samme med timeglasset, altså tiden løber ud, og det var ikke for evigt. Og det samme med lysene, de så nemme at puste ud, og de brænder ud, og de dør. Altså at det hele handler om det her med, at livet her på jorden ikke varer så længe. Her til sidst i nogle af mine visualiseringsopgaver har jeg lavet en impressionistisk skitse. Og i impressionismen gør man meget brug af det her, ikke med at bruge for rene linjer at tegne med. Altså at jeg har tegnet den her skitse af en fugl eller en and. Og lavet det med kruseduller og meget hakkede streger og cirkler. Ja, og sådan forskellige kruseduller og så videre, så jeg ikke brugte de her rene, pæne streger. Så har jeg også tænkt mig at vise lidt af mit eksamensprojekt. Og vi har et eksamensprojekt om papir. Og jeg har tænkt rigtig meget på, hvad kan man snakke om med papir. Og så er jeg kommet frem til nogle idéer, der hedder noget om den stærke side af papir, at papir kan være meget stærkt. Det kommer fra naturen og lavet træ. Og så også den her meget svage og skrøbelige side, altså at papir kan være meget tyndt og fint. Og så har jeg haft nogle idéer til, hvad jeg vil lave. Og jeg vil muligvis gerne lave sådan et bræt af udstoppede sommerfugle og biller, hvor man kan lave nogle store vinger af noget meget sart og flot papir, men som alligevel også er stærkt. Så jeg er også kommet på en anden idé om det her med, at man i nudagens samfund stadig kan have tendenser til racisme, eller at folk er udsat for dårlige ting. Det her med, at der er nogen, der går ud over. Og så lave et par hænder, der holder et blødende hjerte som symbol på, at de lider i den verden, de er i. Men jeg har meget tvivl om den her idé. Her kan man se min idé med sommerfuglen, der vil lave deres vinger i lag af forskellige papir, og hvordan den ser ud ovenfra. Og så den her idé med de her hænder, der holder et hjerte. Her er det nogle mørke hænder, der holder et hjerte, og jeg mangler lidt, at der er noget blod og sådan, der går ned over hænderne. Samme som heroppe skal jeg jo lave en masse sommerfugle, der skulle være på et stort bræt, som jeg har været lidt i tvivl om. Ja, det var den præsentation af min portfolio.